venstre. Dygtig. Hun stopper bare lige der. Hurtigt igen. Siri. Nej, ben. Ben. Husk godt venstre ben til. Ja, det skal du huske, ellers så snyder hun dig. Ben! Godt! Falsk. Beauty! Hold kæft, mand. Gjorde du ikke nej? Jeg landte faktisk lidt forkert der. Så, fortæl en hest. En gang til. Der er 1 minut. 40 sekunder. 39, 38, 37, 36, 45, 34 og 45. Prøv for den her. Ja, husk godt ben ved. Ja. Begge ben ved, så hun ved, hun skal lige på. Ben! Shit, mand. 10 sekunder. Skynd dig om på den anden side. Bare på nu. 9, 8, 7,